Godt, så starter vi. Jeg vil fortælle et kort uddrag af novellen Beslutningen, som jeg selv har skrevet. Klokken, den var 9:15. I den nordlige spanske by, San Marie, der ligger oppe i bjergene i Andalusien. Det var sensommeraften, og det var ret varmt. Der sad parret ved spisebordet. Glansbilledet. På spisebordet, der var der en rigtig god flaske rødvin. Fra en af de allerbedste egne i Spanien. Der var også en kurv med frugt, der ikke blev rørt. Maria havde lavet et rigtig lækkert måltid, som hendes mand José havde nydt godt af. José var iført stramme jeans og en blå polo. Maria havde en gul top på og en blå nederdel. José var træt. Han havde haft en lang arbejdsdag, som alle hans arbejdsdage. Sådan på 10-12 timer. Maria var hjemmegående husmor. Hun havde også haft en lang dag, hvor hun skulle have sørget for alting i hjemmet. Sørget for, at alting hang ligesom sammen. Det var også et stort job. Et job, hun ikke rigtig følte, hun fik nok anerkendelse for. Sammen, der havde de sønnen, Mario, 3 år, som de elskede højt. Men det var som om, ved at der var den her store form for stilhed mellem Maria og José, at det var en stilhed før stormen. Ville der ske et eller andet i aften. Det var som om, at der var en form for uro. På trods af den her enorme larmende tavshed. Det var som om, at de ventede begge to på, at den anden skulle starte en samtale. Sige noget. Men hvad skulle modparten sige? Maria havde gennem et stykke tid gået med noget. Hun havde hørt fra hendes bedste veninde, Carolina, et rygte. Men var det en sandhed? En sandhed, som der burde komme frem, hvis det var en sandhed. Det gik på, at José havde været sammen med en anden kvinde for nogle måneder siden. Maria vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Det var hendes bedste veninde, som der havde fortalt hende. Hun var helt sikker på det. Og skal man tro på hendes bedste veninde, og skal man tro på den mand, som man elsker. Det var svært. Maria tænkte på alle de minder, de havde haft sammen. Den måde, de havde været teenageforelskede i hinanden. Alle de minder, de havde sammen. Skulle man bare tage tingene og gå? Eller skulle man tage konfrontationen med ham? Det var svært.